Undskyld, jeg bliver forsinket. Jeg går her på en eng. Og jeg har lige brug for at tage en stille og rolig tur nu. For jeg kan mærke, at min nakke begynder at blive rigtig træt. Så jeg har lige pauset lidt her på engen, og nu skal jeg gå lidt videre. Jeg tænkte, at jeg bare lige kunne få lov til at se, hvordan det ser ud her i min omgivning, mens jeg går. Og der er lige lidt ekstra med at holde den her selfie-stang og balancere samtidig, men det er godt. Jeg bliver ekstra dygtig. Jeg kan lige fortælle lidt. I 80'erne. Oj. Jeg skal se, hvordan jeg holder den her bedst. Sådan her måske. I 80'erne var der et studie, der blev lavet af Sydafrikas Universitet i samarbejde med Harvard. Og de fandt ud af, at eller de kom frem til, at afrikanske kvinder, der bar på hovedet, de kunne bære op til 20% af deres egen kropsvægt uden at have en øget energiforbrugelse, hvilket går stik imod alle andre, der bærer. De har en ligesom, der er et helt lineært sammenbånd mellem hvor meget man bærer og hvor stor energikonsumtion man har. Og det er det, der senere hen blev kaldet for free ride hypotesen. Og som så igen. Oj. Skal vi se. Er den stadig på? Nu er den her. Og jeg kan se, at der er nogen, der kigger med og spørger, hvor jeg er henne. Nu vender den sig en mærkelig grund. Ej, jeg har lidt tekniske problemer. Den her selfie-stang er jeg ikke blevet helt mester til endnu. Nu skal vi se. Jeg er i hvert fald lige gået forbi. Næste gang jeg kommer på, så giver jeg en præcis update, fordi at nu er der teknikproblemer og alting. Og jeg balancerer, og jeg kan ikke finde ud af at trykke på knapperne samtidig. Det er dejligt at se, at der er nogen, der er med til at kigge, og som giver lidt feedback. Jeg kommer tilbage snart. Jeg tror faktisk, jeg laver en, hvis der er nogen dedikerede folk derude, så laver jeg en om en halv time, for jeg tænkte at lave mit hår. Jeg skal lave noget hårhængning, så det kommer jeg til at lægge op også. Så hvis der er nogen, der er på, så kan de tjekke det ud. Moi moi!